Videnscenter for Velfærdsteknologi har lavet en række naturfagsfilm til social- og sundhedselever med mange af de spændende emner fra undervisningen. Find dem alle sammen på vores YouTube-kanal. Velkommen til Naturfag SSA. Vi skal nu omsætte den her 10-tals logaritme, hvor 10 bliver opløftet i forskellige tal til en eksponentiel vækst. Og her der er det eksponentiel vækst af bakterier i en petriskål. Når det er, man skal lave en beregning om, hvordan og hvorledes, at der sker den her eksponentielle vækst, så er vi nødt til at vide, hvad er, hvor lang tid tager det for en generation af bakterier, og at fordoble sig fra 1 til 2 og 2 til 4 osv. Og det er 20 minutter. Så på vores x-akse her, der har vi et 20 minutters interval, hvor vi starter med værdi 0, så det hedder 20, 40, 60, 80, 100 osv. deropad, 20 minutter imellem hver. På y-aksen her, der har vi antallet af bakterier. For at sige det rent ud, så er det aldrig, at man får kun én bakterie på sig. 1000 bakterier på sig på én gang, eller ned i en petriskål på én gang, er faktisk også sjældent. Men 1000, det er der til at regne med. 1000 er det samme som 10 i tredje. Når det er, at vi skal lave vores beregning, så har vi en formel, og den hedder 1000 er vores udgangspunkt. Og da det er en fordobling, så ganger vi det med 2. Så skal man via sin regnmaskine, om man har en regnmaskine på sin computer, sin mobiltelefon eller en rigtig gammeldags regnmaskine ved siden af, så skal man finde den tast, der hedder y i x'ene. Den kan også hedde x i y'ene. Så siger man altså 1000, taster man 1000 gange 2, x i y'ene eller y i x'ene, og så antallet af gange, som generationstiden har været. Her der leger vi, at generationstiden har været 3 generationer. Så vi siger derfor, at 1000 gange 2 gange y i x'ene, og så taster man 3, og dermed så får man 8000 bakterier. Så efter en time, altså 60 minutter, så har vi 8000 bakterier. Og det kan vi aflæse her. Vi har beregnet det efter 60 minutter. Det er 3 generationer. 1, 2, 3. Det blev 8000, og herudfra, der er det 8000, fordi vi startede med 1000, ved 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, 7.000, 8.000, 9.000 og 10.000. Og på den måde kan vi beregne videre. Vi kan også beregne, hvor mange der går efter, at der er gået 2 timer eller 6 generationer. Så hedder regnestykket 1.000 gange 2, fordi det er en fordobling, y i x'ene, og så tester man 6, der er gået 6 generationer, og der er nu 64.000. 64.000, det kan vi se her, fra det der interval til det der interval, der er går fra 10.000 til 100.000, 10.000, 20.000, 30.000, 40.000, 50.000, 60.000, 70.000, 80.000, 90.000 og 100.000, og derfor skal vi have fundet her. Det er altså ud fra 6-tallet, og så lige 2 små rubrikker op, og der er så værdien 64.000. Den sidste, vi kan prøve at lave beregningen på, det er, nu er der gået 3 timer. 3 timer er et meget vigtigt tal, fordi det bruger vi rigtig mange ting, også i forhold til fødevarehygiejne, men det kommer vi igen på i dag. Men efter 3 timer, så hedder regnestykket 1000 gange 2, y i x'ene, og så taster man 9, og der er nu blevet 512.000 bakterier i løbet af 3 timer. Udgangspunktet var 1000 bakterier, og på 3 timer har vi nu altså over en halv million bakterier. Denne her, når det er, vi snakker om
Om petriskål, så er det jo vigtigt, at de her bakterier har noget at vokse af. Vi har snakket om livsbetingelser et andet sted. Det vil der være en link til. Men her der kan vi se, den her model har vi i bogen, og her der kan vi se det eksponentielle vækst. Det er den her logaritmefasen, det er denne her, og det er det samme som den der.